Ja, det er dagen før selve generalprøven. Et andet af vores stjernehåb her, det er Allan, som jo allerede er, som vi har nævnt tidligere, godt i gang i en nummer 2 uddannelse, på meslagteruddannelse. Der er jo store forventninger til ham. Vi lægger ikke noget pres på. Og her er det Sing. Ja, hvad hedder det smørbrød, det der? Danismørbrød? Nå, okay. Men var det ikke i går? Havde han ikke skåret den ud i går? Jo, men vi prøver noget nyt. Ja, det var sejt. Ja. Fedt, mand. Nå, det ser også meget pænt ud, når den er helt godt, ikke? Jo. Ja. Og rosinen i pølseenden, det er The Raisin in the Hot Dog End. Det er Anders, som også er godt i gang nu her med sin generalprøve. Her er vi på ostekursus og miniseminar. Vi snakker sjovt nok om oste her. Mums. Så vi skal ikke have noget formiddags wienerbrød eller en lille bolle med ost eller noget. Nej, vi skal have lækker gourmetslagt og convenience-mad i dag. Lækkert! Det er det, du vil have? Ja. Her der er lidt stemning blandt eleverne, og de har lige trukket deres kurve her til morgen. Og det skaber jo en vis glæde hos nogen. Sådan der. Ikke glæde hos andre. Sådan der, yes. Her har vi Victoria, der er i gang med at line op, og derovre, dagen før dagen, i hvert fald hvor det er generalprøven, gør vi klar her, så ja, så der bliver